Okay, please reconnect the controller. Jeg har lige fucking sat den til, mand. Den skal dø igen nu på grund af det, mand. Ja, så bliver jeg knifed, mand. Så bliver jeg knifed, mand. What the fuck, man. Boss. Ja, okay. Det kan du også godt, det der jo. Det ved det. Objective Bravo is under our control. Objective Bravo has just been neutralized. Yeah! Åh, det så godt ud, det der. Mads! Kom.